Jeg hedder Markus, og jeg er i gang med at læse professionsbachelor i IT-arkitektur på EBA i Kolding. Jeg kommer normalt fra Horsens. Jeg har så valgt at flytte til Kolding, fordi jeg faktisk ikke kender nogen her, så jeg tænkte, det ville være sjovt at prøve en ny start. Jeg tænkte, at Kolding måske ville være en lille smule billigere at bo i også, så det var selvfølgelig også et plus. Bygningerne synes jeg er helt vildt flotte. Det blev meget overrasket over, da jeg kom. Jeg synes, de er meget flotte at kigge på bare generelt. Og så ligner det et meget pænt, rent sted over det hele. Og så kan jeg godt lide, at her omkring skolen, det er sådan havneagtigt.